Ja, så der. Det er rotten her. Og i dag tænker jeg simpelthen, at vi skal lave nogle hangar-missioner, så... Hvorfor ikke lave det? Som I kan se, har jeg tjent... Ja. Cirka 700.000 på det. Så... Hvis vi tager noget narkotik... Og... Lol. Vi fik... Prøv at kigge der. Det her, det er min. Men det var de her ting, som man skal bruge et molotov. Så ved hvad det her betyder? Det betyder, at vi skal smadre 3 cargo planes. Og de airflyene, der følger med sig. Jeg tænker bare, at vi ses, når jeg er derovre. Hvad sagde jeg? Nu er vi herovre. Jeg skulle måske have startet lidt før, men lige pludselig spawnede de bare. Og sådan er det. Wow, det er et helvede. Det der, det er sgu da ikke normalt, Jet. Hvad? Hvorfor fly... I mine øjne, der ligner det der ikke et normalt, hvad det hedder, laser. Men satan, der kom jeg sgu lige lidt bagud, fordi jeg lige skulle kigge på noget andet. Uden for computerverdenen. Og det er jo ikke så godt. Men hvor egentlig i helvede i satan blev de af? Nå for helvede. Jamen jeg har fundet en taktik på det. Du skal flyve op. Du skal bare holde speederen i bund. Flyv op til den. Og så skal du bremse. Fordi du har stadig så meget fart på. Men så kan du nå at skyde flere missiler på den. Flyver vi over på den her. Og så bremser vi. Kan vi flyve stadig virkelig hurtigt? Se. Men de andre vi havde, skulle lige lidt for meget fart på. Der er den. Wow, hvordan fik vi ikke samlet det der op? Det vil jeg godt lige vide. Nej. Er det under mig? Eller er det over mig? Okay, vi tager et dyk ned og kigger. Det, jeg tror sgu det er over. Jeg ved det ikke. Jeg har virkelig ingen idé. Nej, for se, det er ikke her nu. Så det skal. Okay, jeg kan da også godt se, at vinden tager det. Ret meget faktisk. Der er den. Sådan der. Nice. Nu skal vi bare væk fra det der lortelaser, der er et eller andet sted. Hvis den prøver at gøre sådan noget, gør vi sådan her. Kan jeg sgu heller ikke gøre sådan noget, fordi nu kommer vi ned et dyk. Det vil sige, at vi overgår den normale top fra
rigtig realistisk, man lander på sådan en kort, på sådan en kort bane. Altså normalt skal du have 2-3 km bane for at kunne lande sådan en her. Altså betonbane, ikke bare græs, men sådan virkelig meget. Men tak fordi I så med.